Velkommen til vores næste rejseeventyr. Vi lader autocamperen få en lille pause og har i stedet pakket kufferten for at drage på eventyr rundt i Brasilien. Vi vil undersøge, hvilke påvirkninger turismen har på naturen og menneskenes levevilkår i de udsatte økosystemer. Brasilien er ca. 200 gange større end Danmark. Til gengæld er 60% af arealet dækket af verdens største regnskov, Amazonas. Vi skal til det sydlige Brasilien. Ja, faktisk skal vi helt ned til Argentina, hvor vi skal opleve verdens største vandfald. Og så skal vi snorkle i regnskovens klare floder. Besøg Pantanal, der er verdens største vådområde, på jagt efter jaguarer, kæmpeoddere, kaimaner. Vi kan selvfølgelig ikke tage på rundrejse i Brasilien uden at besøge Amazonas regnskoven. Og vi skal besøge den populære karnevalsby Rio de Janeiro, hvor vi afslutter eventyret. Vi forlader smukke Bonito for at køre små 4 timer længere nordpå til Pantanal. Vores søde chauffør vil sørge for, at vi får en god tur med pauser og proviantindkøb undervejs. Men vigtigst af alt vil han køre en lille omvej, for at vi får den smukkeste udsigt, og det er lige i vores ånd. Undervejs tager vi nogle stop, hvis der er nogle fede oplevelser, han mener, vi ikke må gå glip af. Og de lokale er meget hjælpsomme, hvis turisterne ønsker at se nogle dyr på meget tæt hold. Første tanke er, at man slet ikke behøver at komme tæt på dyrene, men på en eller anden måde bliver man draget af dem, og pludselig står man kun få meter fra nogle relativt store alligatorer. Amazonas er, som du nok ved, verdens største tropiske regnskov, og kampen for at beskytte den har med rette tiltrukket sig opmærksomhed fra hele verden. Men vidste du, at andre dyrebare økosystemer i Sydamerika også forsvinder med en alarmerende hastighed? For eksempel de frodige naturområder i Pantanal. Pantanal Jungle Lodge ligger i verdens største vådområde. Det er et fantastisk sted at opleve både dyrelivet og naturen. Vi bliver indlogeret i et fint lille værelse med en fin lille balkon. Det er ikke hypermoderne, men der er en god aircondition, som lige nu er det vigtigste. Og udsigten er udsøgt med kalibarer, leguaner, vilde skovsvin og meget, meget mere. Og med en temperatur, der nærmer sig de 40 grader, er det skønt med en lille kølig pool. Og så er vi klar til vores første udflugt, selvom vi slet ikke har ventet os til dyrelivet her ved hotellet og kan bruge timer på udsigten her, insisterer hotellet på en bådsafari til solnedgangen, hvilket vi selvfølgelig heller ikke vil gå glip af, så vi har fundet kameraudstyret frem. Pantanal er afhængig af sæsonbestemte oversvømmelser. Det er drevet af nedbøren. Klimaforandringerne har ført til ændringer i nedbørsmønstrene, hvilket resulterer i enten for meget eller for lidt vand. Det påvirker de naturlige cykluser i økosystemet og skader både floraen og faunaen. Brasilien har meget strenge lovkrav til turismen. For eksempel, hvor mange der kommer på et bestemt sted ad gangen, og at man skal følges med en guide. Udover ændringer i nedbøren er der også den menneskelige påvirkning, der kan få alvorlige konsekvenser. For eksempel er det blot 3 måneder siden en turist vil grille, og det endte katastrofalt med en skovbrand. Kaimanen er den mindste i alligator- og krokodillefamilien og bliver maks 2 meter lang. Den er generelt ikke lige så aggressiv som den større slægtninge, men den kan dog stadig være farlig for mennesker. Vores guide hedder Paulo. Han er oprindelig brasiliansk indianer. Solen er ved at gå ned, og vi kan se, at Paulos blik stift kigger rundt i bredderne. Han kalder med sine imponerende troværdige dyrelyde og får fanget en lille familie kapivarer. Kapivarer er altædende. De spiser både planter og dyr, primært insekter, frugt, grøntsager
og rødder, samt små firben og andre smådyr, de kan finde ved vandkanterne. Turen hedder På jagt efter jaguaren i solnedgangen, men faktisk er vores forhåbninger ikke så store, da vi hjemmefra har hørt, at det på denne årstid er svært at spotte dem, og at vi muligvis skulle have været endnu længere nordpå for at undgå regntiden. Så havde chancen for, at de søgte ned til floden for at drikke, været meget større. Og der er den, liggende som en overlegen majestæt, der ligger på lur efter sit næste bytte. Jaguaren er som kalibaren også et rødlistedyr, men er klassificeret som moderat truet, blandt andet på grund af tab og fragmentering af dens naturlige levesteder, herunder skovrydning og urbanisering. Og alligevel er det faktisk stadig lovligt mange steder i Brasilien og andre lande som USA at skyde jaguaren, fordi den angriber kvæg, men også bare for sportens skyld. Der er dog heldigvis mange organisationer, der er begyndt at arbejde sammen med lokalbefolkningen her i Pantanal om at øge bevidstheden omkring jaguarens truede status og dens betydning for miljøet på en bæredygtig måde. Pantanal Jungle Lodge er ikke et smart og fancy hotel. Til gengæld er det noget så autentisk, som en lodge efter vores mening skal være. Det er nemlig ikke meningen, at man skal tilbringe sin tid på værelset eller ved poolen. Nej, her skal man ud og være aktiv og opleve noget. Og det må man sige, de tilbyder. Faktisk minimum 3 aktiviteter om dagen. Vi starter dagen med en jeep safari, hvor vi også skal vandre i en lille velbevaret regnskov. Fordi der er mange ranches her i området, er der mange naturområder, der er blevet omdannet til græsarealer, til kvæg eller dyrkning af forskellige afgrøder som sojabønner. Faktisk er 95% af jorden her i området ejet af private, som vores guide Paulo forklarer senere i filmen, hvilket betyder, at vi ikke kan bevæge os frit rundt i naturen uden en særlig aftale med grundejerne. Men vores lodge er heldig at have fået en aftale i hus, så vi fik fornøjelsen af at gå en lille tur i den fine lille skov. Det er dog ikke en hemmelighed, at de fleste grundejere tjener langt mere ved at drive kvæg, end de kan få ved de få turister, der kommer her i området. Desværre. Vores guide fortæller, at hvis man smører sig ind i disse myrer, så vil man være beskyttet for de vilde dyr, da myrerne har en stærk duft, der vil kamuflere din egen lugt. Efter frokosten er vi klar på at fange aftensmaden selv. Ja, altså indtil vi finder ud af, at krogen skal vi lige have ud af den her mund først. Der lever mange leguaner her i Pantanal på grund af det varme klima. Det er et imponerende krybdyr med en markant krone af hårde skæl på ryggen. De kan blive op til 2 meter lange og er fantastiske svømmere. Vi er ret overbeviste om, at lodgen har luret, hvor vi helst vil tilbringe vores tid, nemlig på floden. For det er fascinerende at glide gennem vandet og møde det ene eksotiske dyr efter det andet.
Og sørme om vi ikke er så heldige at se endnu en jaguar. Jaguaren kan variere meget i udseende fra individ til individ. Pelsfarven kan variere fra sort over brunlig gul til gul-hvid ligesom en leopard. Kroppen har typisk roterende gule pletter langs ryggen, mens resten af kroppen ofte er strejfet med varierede farver, ligesom et leopardtryk eller spæklede mønstre. Solen går ned, og det er ved at blive mørkt, og vi er fyldt helt op med glæde af alle dagens fantastiske oplevelser. Vi må virkelig have givet et godt indtryk til lodgen, for i dag der skal vi på en private tur med Paolo. Pantanal er et af verdens største fuglehabitater med op til 650 forskellige fuglearter. Her kan du blandt andet finde store majestætiske fugle som storke og ørne. Fuglelivet i Pantanal er også præget af et stort antal fiskeædere. Du vil blandt andet se arter som isfuglen, der sidder på grene ud over floden og spejder ned i vandet efter små fisk. De elegante terner flyver højt over vandoverfladen og jager insekter og fisk. Du vil se arter som fiskehejrer, der søger langs flodbredden, spejder efter fisk og andre smådyr. Ikoniske fugle som tukaner, papegøjer og araer befolker også vådområdet. De er en fryd for både naturentusiaster og os som fotografer. Vi forstår slet ikke, at vi kan være så heldige at se en tredje jaguar. Jaguaren er primært nataktiv og jager normalt mellem solnedgang og daggry. En lille familie af kapivarer står stille ved flodbredden, nysgerrige kigger på omgivelserne, mens de soler sig ved flodbredden. Deres rolige natur og sociale adfærd gør dem til et charmerende syn. Kæmpeodderen er en fascinerende og imponerende rovdyr, der trives i vandløb og floder i Pantanal og andre vådområder i Sydamerika. Paolo fortæller, at han er vokset op med sin familie, der var cowboys for nogle amerikanske farmere her i Brasilien. Og på den måde lærte han sig at tale engelsk. For 35 år siden, som ung knægt, fik han arbejde som guide her i Pantanal. Og han om nogen har lagt mærke til den store menneskelige påvirkning på naturen og dyrelivet. Faktisk er det kun 25 år siden de første lodges blev bygget, hvor både elektricitet og teknologien gjorde sit indtræf. Han fortæller også, hvordan klimaet har ændret sig her, specielt inden for de sidste 5 år, hvor der er store ændringer i nedbørsmængderne. Lige nu er vi for eksempel midt i regntiden, og normalt plejer floden at stå en del højere, end den gør nu. Hvis der ikke skabes disse oversvømmelser i regntiden, trues både floraen og faunaen, da mange arter er afhængige af den oversvømmende landskab for at finde både føde og levesteder. Men selvom meget af jorden er privat her i området,
så er der stor fokus på bæredygtig turisme, eller økoturisme, som vi kalder det. Det bliver altid holdt god afstand til dyrene, så de ikke bliver forstyrret, og vi som turister bidrager med at skabe arbejdspladser, i stedet for at de lokale er nødsaget til at slå flora og fauna ihjel for at få en indtægtskilde. Vores guide Paolo er desuden med til at uddanne både lokale og internationale turister om Pantanals økosystem og hvordan man som turist kan nyde naturen uden at skade det. Vi håber, I vil se med på vores videre rejse, hvor vi skal besøge Amazonas og opdage en markant form for økoturisme, der kan få stor betydning for regnskovens fremtid. Skriv gerne en kommentar til os. Vi ses.